vi ikke spille på Vilde Vulkaner? Jo, selvfølgelig. Så er vi nødt til at samarbejde med PandaKids. Hvorfor det? Fordi hendes far er Danmarks bedste musikproducer. Lukas får mig til vores band. Snakker du? Og nu er hun sød mor, der bruger ind til din far berømt. Så gå med dig, Kasper. Kan du ikke selv høre, hvor sindssygt det lyder, Kasper? Du tror på mig, ikke? Kom nu, Kasper. Skal vi ikke også være venner? Fuck dig. Det var dog utroligt, som du skal pisse hele tiden.